Hej alle sammen og velkommen til. I dag er vi i gang med noget helt nyt. Vi er i gang med en trend, som har været kørende de sidste 2 måneder. Og det er det her One Block Sky Block. Og som egentlig taget går ud på, at du starter ud med en blok og skal udvide din ø. Og så til sidst klare en hel del missioner og alt muligt. Så det er en ny serie herinde på det her One Block Sky Block, som jeg håber, I kommer til at nyde. Så ja, lad os komme i gang. Break the block below you. Og ja, så står der, the block will regenerate. Og it is an infinite block. Yeah. It also spawns more than just dirt. Oh, og så har vi ligesom noget wood her. Men ja, vi skal egentlig tage... der er også en kiste. Nogle birch saplings. Så skal vi også smadre den her, tror jeg. Men ja, vi kan udvide vores ø stille og roligt. Og skaffe en masse ting. Jeg ved ikke lige, om jeg burde blive ved med at smadre dirt. Eller om man... om der på et tidspunkt ikke spawner mere af det. Men ja, lad os prøve at få mine en hel del. Der er også noget clay. Og så tænker jeg, at der er alle mulige ting, vi skal have klaret på vejen. Jeg tænker, vi skal have lavet noget spawner ting. Alle de generelle ting. There are 10 phases. Okay. Så den kommer ligesom en tutorial hele vejen igennem. Each phase has a theme. This first phase is plains. Okay. Plains blocks and mob spawn. Okay. Så måske skal vi lige have udvidet øen, hvis at der spawner monstre. Det vil ikke være særlig godt i hvert fald. Lad os lige få udvidet øen her. Plains chest, ja. Okay. Og mere af det her. Okay. Smart nok. Jeg tænker lige, vi skal have ladt det her græs. You can even enter the nether. Okay. Det er meget cool. Vi skal lige have ventet. Jeg tænker, vi venter til, den her lige har fået spredt det her græs. Fordi jeg vil helst ikke miste det her græs. Eller ikke have mulighed for at gro græs. Men i mellemtiden, så kan vi lige få lavet et crafting table. Og... ja, og så kan vi også lige få plantet en af de her træer. Der. Og så kan vi bare starte ud med nogle helt normale tools. Jeg tænker også, at vi kan få lavet en skov. Og så lad os lige få det her græs til at få groet ud til de andre stykker. Okay, nu er græsset simpelthen groet ud, så jeg tænker, vi fyrer en lille timelapse af... hvor vi smadrer den her region block og ser, hvad vi får ud af det. Okay, vi har simpelthen fået en gris. Uha. Vi skulle måske have gjort øen lidt større, men vi er nødt til at lige få hegnet den ind, tænker jeg. Hvis at, vi mister den, så tror jeg hvis vi får problemer. Så lad os lige få lavet noget. Har vi ikke noget træ? Jo, det har vi. Og nu skal jeg lige huske, hvordan man laver et hegn. Det kan jeg ikke engang huske. Tror du sådan? Nej, det er omvendt så. Der og der. Og sådan. Okay, vi skal lige have nogle flere stykker. Nu gør jeg det sikkert forkert. Nej, det gjorde jeg ikke. Okay, super. Og så skal vi lige have en lille port. Jeg tænker også, så burde der også komme nogle andre dyr. Okay, hvordan kan vi gøre det her? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Vi skal have mere. Vi skal have mere hegn. Nej, nu gjorde jeg det omvendt igen. Flot, Jakob. Flot. For jeg... Survival, det har jeg godt nok ikke spillet meget af, så alle de der crafting recipes der, dem kan jeg slet ikke.
Okay, nu skal lige ind her. Grisebas. Og rundt her. Og der. Og måske skal lige vi rykke den lige herhen. Der og der og der. Sådan, så må du hygge dig der. Og så kan vi fortsætte her med at se, om vi kan få andet godt. Vi har også fået meloner og meloner og pumpkins, så det kan vi også helt sikkert lave noget farm med. Jeg har heldigvis ikke mistet noget hunger endnu, men det tænker jeg, det kommer snart. Så lad os bare fortsætte. Endnu en kiste og nogle blomster og et stik træ mere. Så noget mere melon. Okay, jeg tænker lige, vi gør øen lidt større med noget dirt, og så kan vi også få smidt nogle flere træer. Lad os sige, vi smider et lige her. Sådan der. Jeg mener også, at vi får nogle flere dyr. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid der er imellem, at vi får dem. Men det burde meget gerne komme her, mens vi er på den her fase 1, eller hvad vi ligger på. Der var simpelthen en ko. Nu må vi så lige trænge alle dyrene ind i det lille hegn, vi nu har. Men jeg tænker også, episoderne senere hen, der kommer jeg også bare til at udvide øen en lille smule, så kan I se, hvilken proces, der gik den tre stykker, eller hvor langt jeg nu er nået, og så videre. Jeg synes i hvert fald, det er et meget fedt koncept i forhold til at skulle bruge en cobblestone generator, hvor der ikke sker så meget, så er det her meget genialt og meget federe end en bare helt normal skyblock. Vil jeg selv sige i hvert fald. Men ja, jeg tænker, at der også kommer nogle andre dyr. Lige når jeg siger det, så får vi en kylling. Fantastisk start. Okay, ind med sig. Der er godt nok lidt trængt. Det må de lige overleve med, lige for nu. Lad os håbe, at vi får et får. Meget snart. Endnu en kiste. Rigtig mange af de her blomster. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi skal bruge dem til, men det er vel nogle farver, vi kan bruge det til. Jeg tænker ikke, at der er andet, som er nødvendigt at bruge dem til. Fordi så meget har jeg alligevel ikke sat mig ind i det her one block. Fordi jeg synes, det var federe at selv opdage det. Men jeg har selvfølgelig set lidt, og derfor vidste jeg også en lille smule omkring de her dyr. Men jeg er slet ikke styr på, hvornår de kommer. Men bare har skippet lidt i en video, jeg havde fundet online. Så ja. Lad os se, om vi får noget mere. Der kom et får simpelthen. Så lad os lige rykke fåret med ind. Kan vi overhovedet følge? Okay, vi er nok nødt til at gøre farmen lidt større. Nu skal lige, altså jeg tror allerede, jeg har glemt. Okay, jeg har lavet fins rigtigt. Så det er der og der. Sådan. Nu skal kyllingen ikke stikke af. Så er den bare lige hoppe i baggrunden. Sådan. Ind med dig. Og nu bliver du der. Okay, vi har masser af dirt, så vi kan lige udvide en okay stor del, så de har lidt mere plads at gå på. Det er lidt synd. Okay, og sådan her, der, og så skal vi nok også udvide lidt mere, hvis det her træ det vokser, så vi kan få alle saplings og sådan noget. Så lad os hvor stort kan vi gøre den? Vi kan i hvert fald gøre den hertil, og så kan vi lige gå herover, og så kan vi i hvert fald lige smadre. Jeg håber, vi får finsen. Yes, super. Og så kan vi lige gå herind, og så eller herop, og så kan vi lige smadre resten.
så har de lidt mere plads at gå på. Men jeg tænker senere hen, så skal de i hvert fald inddeles. Jeg tror i hvert fald, eller jeg håber, vi får flere af dem. Okay, nu skal I lige rykke jer. Ej, ej, lav hvor du får. Okay. Der, der. Ind med sig. Jamen, hvor det er dumt. Kom så. Sådan der. Okay, super. Så er der ligesom styr på det. Så det er her, det her er ligesom starten på en ny serie. Jeg håber, I kan lide den her andens form for videoer. Jeg har lagt ud også den for nylig med X-Ray vs. Fortune 3000. Jeg håber, I kan lide, at det er lidt anderledes og ikke er kun rent episoder inden fra alle mulige server. Fordi at, ja, jeg synes lige, der er trængt til noget andet, fordi at jeg kan godt forestille mig, at hvis man også selv spiller inde på de der servers, jamen hvorfor er der så en grund til at se mine videoer, hvis man er noget længere osv. Så ja, der kommer til at være rigtig meget af sådan noget her i fremtiden, og jeg håber også, I nyder det her, fordi så må I i hvert fald meget gerne smide et kæmpe like, og ja, så er der ikke andet, end vi selvfølgelig ses næste gang. Hej alle sammen.